Hvad er dit førstehåndsindtryk? Er det en okay skole, tror du? Jeg tror, at det er en mega god skole. Jeg kan vildt godt lide atmosfæren. Det er som om folk bare sådan lidt flyder sådan rundt i gangene, og sådan, man føler sig allerede meget hjemme, og det er vildt dejligt. Da jeg kom i går, så er man jo overvældet over at skulle forestille sig, hvad er det for nogle mennesker, man skal bruge de næste 5-4 måneder sammen med, og hvem man skal bo sammen med os. Og ja, allerede nu kan jeg navne på rigtig mange mennesker i forhold til, at det var i går, man startede. Det føles allerede mindre end 24 timer. Det er helt vanvittigt. I forhold til andre højskoler, der føler jeg, at der er mange af dem, der er meget fokuseret. Sådan, hvis du gerne vil være arkitekt, så vælger du den her, eller hvis du gerne vil være journalist, så vælger du den her. Hvor Grundtvigs til sådan favner bare meget bredt, og man kan få lov til at sådan have en meget farverig palet af undervisning, og det kan jeg vildt godt lide, at man ikke er helt sat på et fokus. Nu har jeg meget været en, der har søgt fokus og stået meget i midten. Men man kan sige, når jeg trækker til at lave den her video, så er det måske ikke helt så sigende, at det går godt indtil videre, men jeg håber, at jeg kan prøve at være bedre til bare at læne mig tilbage og slappe af. Og bare lade fællesskabet have plads. Klart grund til, at jeg gerne ville på højskole, det var for relationer og for nye venskaber. Men også noget, der gik op for mig, sådan det der med lysten til at lære igen. Fordi det her gymnasiet virkelig brændte ned for mig, sådan fuldstændig. Altså, kæft, hvor var jeg skoletræt. Og jeg kan allerede mærke, sådan, at jeg elsker det der med, at man prøver at hjælpe hinanden til sådan at blive bedre, i stedet for, at det bare er sådan, at jeg føler, at det er min pligt at skulle please min danske lærer, eller sådan noget. I stedet for, at det er for min skyld, jeg gør det.